Det var helt sindssygt. Det var en drøm, der gik i opfyldelse. Der er så meget at glæde sig til. Det var det Wengers afskedssæson. Kan Klopp bringe Liverpool helt til tops? En vanvittig vindertype. Fortsætter Schmeichels eventyr. Kan Zlatan dominere i Premier League? Guardiola vs. Mourinho. Det bliver fodboldens religionskrig i Manchester.